I den her video, der vil jeg vise, hvordan man starter op på sit ærme, når man har strikket en sweater ovenfra og ned. Jeg har haft mine masker til hvile på en rest garn, og har nu lige sat dem hen på en pind. Jeg strikker Magic Loop her. Du kan sagtens bruge videoen, selvom at du bare strikker rundt på en lille rundpind. I den her opskrift, der har jeg slået 8 masker op til kroppen, og skal samle 8 masker op i de her opslåede masker lige om lidt. Og hvis du har prøvet det her før, så ved du, at der kommer et hul her og et hul her, som man lige syr sammen efterfølgende. Og det er overhovedet ikke noget problem, men man kan også lige lave nogle tricks for at slippe for det. Og det vil jeg vise, hvordan man gør i den her video. Nu har jeg lige sat mine ærmemasker frem på pinden her, så jeg er klar til at samle op i mit ærmegab. Og nu bliver det en lille smule nørdet. Hvis vi lige kigger på arbejdet her, så kan vi se, at jeg finder lige noget by mig. Ved siden af den maske her, der sidder på pinden, så løber der sådan en tråd her, der løber ind igennem en maske her, og så ligger den igen her. Kan I se det? Dem vil vi gerne have fat i. Og det er altså mega vigtigt, at vi samler dem op fra den rigtige side, som jeg gør nu her, for ellers så laver vi bare et nyt hul. Så den første tråd her, den skal jeg samle op bagfra, og den næste her, den tager jeg op forfra. Sådan der. Og de her masker, jeg slår op her, de tæller ikke med i de 8. Det er nogle ekstra, jeg har samlet op, som jeg skal strikke på næste omgang. Og hvis du tænker, jeg er simpelthen ikke sikker på, at jeg kan få øje på dem på næste omgang, så skal man bare aldrig være bleg for at sætte markører på. Så nu sætter jeg lige en markør, inden jeg samler dem op. Tager den første bagfra, og den næste forfra. Sådan der. De her tæller ikke med i de 8, det er for at lukke det her hul. Og nu går jeg så i gang med at samle de 8 masker op i mit arbejde. Og den første opslåede maske, den ligger her. Og den vil jeg gerne samle op ved siden af. Så jeg har masken her, og så går jeg ind ved siden af. Og så skal jeg lige have fat i noget garn selvfølgelig. Sådan der. Så har jeg en maske her, der er slået op. Jeg går ind imellem. Og den næste maske der. Jeg går imellem. På den her opskrift, der ligger min omgangsstart i midten af de 8 masker, og nu har jeg lige samlet 4 op. Så jeg sætter lige en markør. Og så skal jeg lige se, jeg har en maske her. Går ind imellem. Og så samler jeg lige de sidste 4 masker op. Sådan der. På denne her side, der har jeg igen de her 2 tråde. Den ene ligger her, og den anden ligger der. Og herover der samler jeg igen den første op bagfra, og den næste forfra. Og så er jeg faktisk klar til at strikke min første omgang. Så jeg vender lige rundt her, trækker maskerne ind på pinden, og nu er det altså blevet stramt her, fordi at vi har samlet den der tråd op, som jo egentlig hører til den første maske. Så jeg hiver lige ud her, så jeg kan få det på pinden. Et andet lille trick, når du strikker Magic Loop, den venstre pind, den her, som hele tiden bare har maskerne til at hvile på sig, den er en halv størrelse mindre end den, jeg strikker med. Det betyder ikke noget, fordi det er hele tiden pinden, du strikker med, der bestemmer størrelsen på maskerne. Det er bare nemmere at trække rundt, når man strikker Magic Loop, hvis den her pind lige er lidt mindre. Men nu vil jeg lige strikke en omgang, og så strikker jeg lige hen til, hvor jeg har samlet de her masker op, og så ses vi igen. Nu har jeg strikket hen til en maske, før de her 2, jeg samlede op her. Og nu vil jeg gerne lige have fjernet min markør, så den fjerner jeg lige. Sætter masken tilbage igen. Sådan der, så er vi klar. Nu skal vi tage de her 2 ind, og vi vil selvfølgelig gerne have, at det bliver pænt. Så vi vil gerne have, at den første
indtagning hælder mod venstre, og den anden hælder mod højre, så det læner pænt ind mod hinanden. Og sådan som jeg vil lave den her venstre indtagning, det gør jeg ved at tage den her maske ret løst af, og sætte den tilbage på pinden igen. Og så strikker jeg de her to sammen, drejet ret. Og den her, den er lidt svær at få fat i, for I kan se, at den sidder sådan. Men det kan sagtens lade sig gøre. Man skal bare passe på, at man ikke får fat hernede, men oppe i linken her. Sådan der. Så strikker jeg dem sammen og strammer lidt til. Så har jeg den næste af de her lænker, vi samlede op, som jeg strikker ret sammen med masken her. Og den er lidt løs, fordi at det her, vi har vores trådende, så det kan man lige stramme til, når man skal sy det. Eller når man skal hæfte enden, ikke? Jeg strikker de her to ret sammen. Og nu har jeg altså taget de to lænker der, jeg samlet op ind igen, så jeg har det rigtige antal masker på pinden. Så nu strammer jeg lige til, så kan vi se, hvor pænt det bliver. Så nu er jeg altså henne ved de masker, der skulle samles op i ærmegabet. Jeg strikker lige de 4 her, så jeg er fremme ved min omgangsstart. Og nu vil jeg altså gerne, fordi jeg strikker Magic Loop, have, at omgangsstarten ligger her, hvor jeg skifter pind. Så jeg trækker bare de her masker ind på den anden pind. Og så har jeg min omgangsstart her, hvor jeg også skifter pind. Sådan der. Så strikker jeg 3 af de her opsamlede masker, altså du strikker til der er 1 tilbage af dine opsamlede masker. Så er vi nemlig henne 1 maske før de her 2 lænker igen. Og så vil vi gerne have, at den første her hælder til venstre, så jeg tager den her maske ret løst af, sætter den tilbage på pinden og strikker den drejet ret. Og det er stramt, og det skal det være, fordi at vi skal have lukket det der hul, så det er helt som det skal være. Så strikker jeg de her 2 ret sammen. Og den her er meget stram, men det er lige som det skal være, fordi prøv nu at se her. Og så er jeg klar til at fortsætte på mit ærme. Jeg har det antal masker, jeg skal have, og jeg har lukket mine huller i armhulen på en mega flot måde.